så er det jul igen. Jeg magter det simpelthen ikke, mand. Og herre bevares, mand. Socialdemokrater og skidesboller, narrøv, fæhoder og skidesboller og idioter og spastikker, mand. Øj, mand. Og så er det første julepynt, mand. Kæft, jeg har lige været i Fakta, mand. Klokken den er 20 minutter over 3, mand. Øj, jeg magter det ikke. Der er så meget julepynt, mand. Jeg kan gå fuldstændig amok, mand. Og vi skriver den 25. mand. Der er over en måned til den første, mand. December, mand. Øj, mand. Og der er juleknaller, der er julenisser, der er julepynt, der er juleslik, der er jul, mand. Hele vejen, mand. Jeg magter det simpelthen ikke. Det ligger helt stramt, mand. Jeg går fuldstændig amok, mand. Hvad fanden er det for noget, mand? Kunne ikke bare vente med det rødne jul det dagen før, mand? Og også bare det rødne lortetid på det spasser jul, mand. Følg med de næste 24 afsnit, så skal I se, hvordan man kværker julen. Godnat og sov godt!